Hej og velkommen til Vægbutikken. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Hej, jeg er på udkig efter en ny væg. Kan du vise mig rundt herhen? Selvfølgelig. Må jeg spørge, hvorfor du har den her hammer med? Nå, ikke noget. Jeg er kommet lige fra arbejde. Jeg er murer. Hvis du er murer, hvorfor bygger du ikke bare dig selv en ny væg, altså? Ja, en god en der. Så her er den første væg, lavet af gode mursten. Mursten. Jeg føler, jeg har hørt det før. Det lyder bekendt. Hvad er det for noget? Var du ikke murer? Det tænker jeg, du burde vide. Ja, for satan. Glem det. Så det her, det er den anden væg. Lidt mere sådan vintage, rustik i det. Og for den tredje her, der har vi noget, der minder om, men i Minecraft i stedet for. Har du nogensinde spillet Minecraft? Kan du ikke vise mig videre til næste væg? Jo. Så det her, det er den fjerde væg. Hvad finder du skriger sådan for? Du fucking skræmmer mig. Jeg har fucking hjerteproblemer, mand. Nu synes jeg, nu skal du lige slappe af. Jeg troede ligesom, du vil... Hvad laver du? Jeg troede ligesom, du vil smadre den, du ved, sådan bryde den fjerde væg. Hvad fanden snakker du om? Jeg ved det ikke. Du kommer ind i butikken og opfører dig mistænkeligt. Du har en hammer med i en vægbutik, hvilket først og fremmest, jeg finder lidt offensivt, ikke for at lyve. Og du ved, der er hele det der udtryk med at bryde den fjerde væg, og det kunne ligesom, jeg tror ligesom, det kunne have været et ordspil på det, du ligesom vil gøre her, som en lille vittighed. Altså, jeg kan godt ødelægge den, hvis du vil have det. Nej, det vil ikke være det samme. Altså, hvis du får dig til at føle bedre med hele din joke, og sådan, jeg kan godt gøre det. Hvad med dig, seer? Hvad synes du? Følg med i næste afsnit, hvor jeg også bryder den femte væg. Hvad snakker du om? Der er en YouTube-video, og det er jeg bevidst om.